I de 5 år fra 2012 til 2017 blev der lavet ikke mindre end 16 interviews med mig ved familiekanalen i Esbjerg. Det begyndte i marts 2012, og senere var der også et interview i september 2012. Og det kom til at falde sammen med, at jeg skulle holde foredrag i Esbjerg. Og det var meget specielt, at familiekanalens adresse var Gasværksgade 9-13. Og lige præcis over på den anden side af Gasværksgade ligger der et medborgerhus, der hedder Tobakken. Det hedder der, fordi det engang var en tobaksfabrik. Og når jeg så hver halve år kom til Esbjerg med et foredrag, fik jeg det ofte til at passe med, at det kunne blive lavet et interview med mig der ved familiekanalen. På et tidspunkt så blev foredragene flyttet fra Esbjerg til Ribe, men det gjorde jo ikke så meget, fordi det lå jo lige på vejen. Det var jo stadigvæk ganske enkelt at få arrangeret dette interview i forbindelse med en af mine foredragsrejser til Ribe. Her kan du høre 2 korte interviews, hver på 12 minutter. De blev begge 2 indspillet den samme dag, netop den 24. november 2016, og de blev først udsendt hen i løbet af foråret 2017. Det første interview handler om Martinus' syn på bøn og meditation. 16. og sidste interview, jeg lavede ved familiekanalen, handlede om Martinus' syn på børneopdragelse. Vi skulle jo også prøve at leve lidt op til TV-kanalens titel, netop Familiekanalen TV, og så kunne det jo være meget relevant at tale om Martinus' syn på børneopdragelse. Men her skal du først høre om Martinus' syn på bøn og meditation. Vær så god. Vi har nu Ole Terkelsen med os, og han er kommet i dag for at tale om Martinus og Martinus' syn på bøn og meditation. Og velkommen til dig, Ole. Tak skal du have. Giv mig lige et ris på, hvem Martinus var. Ja, Martinus blev født i Sindal i Nordjylland i 1890. Mm. Han døde i 1981, 90 år gammel. Mm. Og han har skrevet et stort bogværk. Hans hovedværk hedder Livets Bog i 7 tykke bind, og det er i alt 3.000 sider. Oje, oje. Og i 1932 udgav han det første bind, og i 1960 var han færdig med 7. bind af Livets Bog. Det er hans hovedværk, men så har han yderligere skrevet 7.000 sider, så det er et meget omfattende og meget komplekst værk på i alt 10.000 sider. Det må jeg godt nok sige. Ja. Og der har han sådan fortalt om en masse forskellige ting. Han forklarer, hvordan livet er konstrueret, og hvordan livet fungerer. Og han løser sådan set livsmysteriet. Hvad er liv for noget, og hvordan fungerer det? Aha. Og det kan jo være rart nok, når vi nogle gange famler i blinde, ja, og kender lidt af spillereglerne for at være et levende væsen. For kender vi reglerne, har vi et bedre chancer for bevidst at skabe en lykkelig skæbne. Klart, klart. Men lad os så tale om Martinus' syn på bøn og meditation. Har han nogle særlige holdninger til de her ting? Ja, han mener, at det er en stor gave, vi har. Der findes fantastiske muligheder i det. Mm. For nogen lyder det lidt naivt med bøn. Og for mig har det hjulpet, at Martinus har lavet sådan en slags kosmisk gudsdefinition. Mm. Og det er så det, at Gud er ikke bare en gammel mand, der sidder oppe i skyerne med langt skæg. Okay. Kosmisk set, så er Gud hele kosmos, hele universet. Mm. Altså, Gud er alt, hvad der eksisterer, og alt, hvad der eksisterer, er Gud. Og hvert enkelt levende menneske, hvert enkelt levende væsen er en celle i guddommens organisme. Og vi har jo en bevidsthed, som er elektrisk og magnetisk natur, og overlapper jo det hele, så universet er det eneste stort elektrisk magnetisk felt. Mm. Og derfor har hver enkelt væsen kontakt med helhedsvæsenet, med alvæsenet. Okay. Og livet fungerer meget bedre, hvis man er bevidst i, at man lever i en helhed. For det, livet går ud på, det er, at man selv vekselvirker med det omgivende univers. Ikke? Ja, ja, klar, og det er jo et fantastisk skridt fremad at vide, hvordan spillereglerne er for at vekselvirke med helheden. At man ikke bare stiger sig blind på det enkelte menneske eller små situationer, men at man får et mere kosmisk forhold, et mere overgribende, ja, forhold til alt, hvad der eksisterer. Men hvordan bruger man så bøn i hverdagen? Ja, Martinus har skrevet en lille bog, som hedder Bøndens Mysterium. Mm. Og der skriver Martinus om bøndens regler, og der forklarer han, hvilke bønder, der kan opfyldes, og hvilke bønder, der ikke kan opfyldes. Mm. Og han er faktisk inde på, at hvis man lærer at bede på den rigtige måde, så kan man aldrig blive skuffet.
Og han siger også, at engang vil det blive et fag i skolen, at lære børn at ønske rigtigt. Så vil man også ud for en syn, at man kunne få at vide, hvilke ønsker der fungerer og ikke fungerer, fordi bøn er jo faktisk det samme som ønsker. Ja. Martinus fik nogle gange mennesker, der havde store problemer på besøg, og så skulle han prøve at hjælpe dem. Og så spurgte han altid, om de bad. Nej, det gjorde de ikke. Nå, det var helt ud i luften, og det kendte de ikke til. Ja, men siger Martinus, at bønnen virker, også selvom man ikke tror på Gud. Bare prøv. Mm-hmm. Og det han så ligesom, selvom det var en hårdkogt materialist, ikke sandt, så det, man egentlig skal bringe vedkommende til, det er jo faktisk at have et inderligt ønske om at få hjælp med problemet. Ja. Og det er jo faktisk også, at bøn virker et ønske at komme ud af et problem. Ja, ja. Og det er altså, det skal også komme fra en selv, at man virkelig stærkt ønsker at komme ud af problemet. Og der mener Martinus, man har fantastiske muligheder for at få løst mange problematiske situationer ved at bruge bønnen. Okay. Og jeg ved også i Anonyme Alkoholikers program, at et af punkterne er, at man skal appellere til en højere magt om hjælp. Ja. Det er netop for at undgå det her Guds begreb, og så gør man det lidt mere neutralt. Men ja, det er det der, der er humlen i det, at man skal faktisk appellere til helheden om hjælp, for at ens samspil med helheden kan blive bedre. Og der ligger noget meget magisk. Og Martinus siger, jeg forstår næsten ikke, at mennesker tør være til uden at bede. Der ligger en sådan beskyttelse i det, og en sådan kraft og sådan energikilde. Ja. Men hvordan kan man så for eksempel bruge det? Nu bliver vi konkrete i sin i måde at opdrage på, for eksempel. Ja, der kan man jo på den ene side, så kan man jo faktisk bede om at få ro i sin bevidsthed. Skal man opdrage børn? Det er ikke godt at slå dem. Nej, det er heller ikke godt at blive vred, og det er heller ikke godt at råbe højt. Nej. Og nogle gange siger man, hvis du bliver ved med det, så bliver jeg vred. Der kunne man bede om at få ro i sin bevidsthed. Man kan også bare give mig ro i min bevidsthed, altså virkelig appellere til en højere magt om, send mig lidt ro i min bevidsthed. Mm-hmm. Og det vil gøre, at så kan man agere på en anden måde. Yes. Og så kan man også bede om en løsning, som er den bedste for mig og for barnet. Men også, at det bliver godt for barnet, og det bliver godt for mig selv, og det bliver godt for helheden. Mm-hmm. Og det vil også gøre, at man kan få andre idéer, og det kan også komme en helt anden stemning. Jeg skal lige nævne, Martinus havde en lynbøn, hvis nu det var optræk til ballade. Okay. Så havde han tre små ord på tre bogstaver. Ja. Vær hos mig. Vær hos mig. Vær hos mig. Og så kommer der en helt anden atmosfære, og folk vil også kunne selv lave eksperimenter med det. Ja. Hvis det er ved at være optræk til ballade, hvis man kan nå at bede en bøn, så vil man opleve gang på gang, at det løser sig. Og det er så netop, fordi det kommer alligevel en anden bølgelængde, en anden vibration. Ja. Og det er også det med de der opdragelsessituationer, ægteskabsdrama og så videre. Man skal jo også bede for den anden, og bede om det bliver den bedste situation. Og det er jo særlig magisk, mener Martinus, hvis man beder om, at det kommer den bedste løsning, også uanset om det er bekvemt eller behageligt. Man vil helst have de mest bekvemme og behagelige løsninger for sig selv. Sådan er det gerne, Men det er sådan lidt mere egoistisk. Man skal jo kigge på hele systemet. Ja. For ens relation til hele systemet bliver meget bedre, hvis man ønsker at gavne systemet. Klart. Selvfølgelig gør det. Men hvad er så forskellen på bøn og så meditation? Meditation er blevet brugt inden for det kristne som sådan noget fordybelse til eftertanke, ikke sandt? Og derfor bruger Martinus faktisk også ordet meditation, men han siger så, det kunne være godt at meditere på fadervor. Der beder man om at få sit daglige brød og få det godt på alle mulige områder, men det er altid formuleret kollektivt. Giv os i dag ved det daglige brød. Ja. Så beder man også for andre, og så beder man også for helheden. Og det mener han, det er et godt meditationsobjekt. Yes. Og i sit første stadium, så beder man dyrs angstrige, menneskets angstrige. Det er en ønskeliste. Jeg beder om at vinde i lotto. Jeg beder om at få guldmedalje. Men i næste trin, siger Martinus, så kan man bede om at få kraft og styrke og energi til at tage sine skæbner og til at løse problemerne. Og så på tredje trin og højere trin, så er man så meget indstillet på, at man beder om at få den bedste løsning, den mest kærlige løsning, og så selv det går ud min behagelige eller bekvemmelighed. Ja, ja. Jamen så er man jo indstillet på, at det, der er bedst for helheden, skal ske, og så får man en umådelig støtte fra helheden. Og der kan man jo altså også sige, men altså, så får man også en støtte fra universet, eller fra guddommen. Ja, ja. Altså, man får, men det, der er formålet med hele den her, det er jo faktisk, at man skal få et venskabeligt forhold til Gud. Et venskabeligt forhold til livet. Og det er det, der er bøndens mysterium, at man faktisk bliver glad for livet. Ja. I stedet siger Martinus, ifølge referat, at han har sagt, jeg elsker Gud så inderligt, ikke? Jo. Og dermed mente Martinus også, at jeg elsker livet så inderligt. Nogle gange laver jeg pjat, men når jeg vågner om morgenen, så siger jeg, Ole, vågn op, en ny dag truer. Og man er bange for det, og man frygter, at man skal blive fyret, eller skal blive krig. Tænk, hvis man kunne sige, jeg elsker livet så inderligt. Jeg elsker Gud så inderligt. Jeg elsker universet så inderligt. Klar. Og det kommer man til ved at benytte bønnen. Er der et menneske, man ikke kender, hvordan man bliver bekendt? Så må man samtale. Jo mere man samtaler, jo mere lærer man hinanden at kende. Ja. Og derfor er det så altså en lang
træningsproces. Martinus siger også, hvis man bliver god til at spille et musikinstrument, spille klaver, ja, så må man træne og øve og træne og øve. Selvfølgelig, selvfølgelig. Og derfor må man faktisk altså også at træne og øve bønnen. Og som sagt, det virker, også selvom man ikke tror på det. Og derfor er det faktisk, vil jeg sige, et forskningsobjekt at bruge bønnen. Og bønnen har sine regler og så videre, ikke? Mm-hmm. Derfor kan man ikke overbevise andre om, at man skal bede. Nej. Og slet ikke, hvis man er meget materialistisk eller artistisk. Men man kommer jo også selv der i store skæbnemæssige konflikter og problemer. Ja. Og så kunne man prøve, og man kan prøve i forskellige situationer. Og ja, det har jo så en vældig kraft. Jeg ved ikke, om du selv har erfaringer med bønnen. Jo, men det, personligt, så har jeg rigtig store erfaringer med, og jeg har testet mig frem til det. Du ved, sådan, ja. Nu prøver jeg at bede om noget, og forsøge at føle, altså i stedet for bare at lægge en besked på telefonsvaren op i himlen, så forsøge at få det til at blive en form for samtale. Det, det er fantastisk, når man når det her til i sin træning. Ja. Og det har det gjort for mig, at man kan have en samtale og få svar og retur og vide, hvad man skal gøre i forskellige situationer. Ja. Jeg synes, det er et fantastisk redskab, og jeg elsker det. Jamen, det synes jeg også lyder helt kosmisk, ikke sandt, at man har den indstilling. Ja, det er super, super godt. Vores tid den er ved at være gået, men giv mig lige, som du ser, de allerbedste grunde til, hvorfor man skal bede. Ja, altså, for det første, det er en enorm energi- og kraftkilde. Mm. Og man kan faktisk gå igennem store kriser og konflikter og sygdomme og vanskelige livssituationer. Man kan få kraft og styrke til at gå igennem det. Ja. Og det er jo så altså heller ikke spildt, fordi man gør nogle erfaringer, som giver mere medfølelse og medlidenhed. Og Martinus mener også altså, at der ligger en enorm beskyttelse i det. Man kan bede om beskyttelse for ikke at... Mm-hmm. og komme ud i sådan et dumheder. Ja. Så han siger jo, som sagt, jeg forstår ikke mennesker, der tør være til uden at bede. Nej. Og hvis man så indstiller sig på Gud eller på helheden, så er det jo altså det store ord, man kan lære at gå igennem verden uden frygt og angst, ved at sige, fader, ske ikke min, men din vilje. Man ønsker, at det, der er bedst for helheden, det er også måske for helheden. Yes. Og det giver en enorm kraft og styrke, og det giver ro og fred. Mm-hmm. Og det sidste fører det jo frem til, at man får kosmisk bevidsthed, hvor man får lov til at opleve Guds bevidsthed, og man får lov til at opleve alle levende væseners bevidsthed, smelter sammen til én bevidsthed, og det er Guds bevidsthed. Og der er altså en vej at gå. Ja. Og det bliver så også at lære at blive ven med livet og blive ven med Gud. Så vender man sig mere og mere til at opfatte Guds bevidsthed. Det er også en slags kontinuerlig udvikling mod kosmisk bevidsthed. Der er jeg ikke helt nået til endnu, men jeg er på min udviklingsvej. Det er vi alle sammen. Det er vi. Men det var rigtig, rigtig spændende lige at høre om bøndens kraft og bøndens magt. Det var rigtig spændende. Tak fordi du kom. Tak fordi I måtte komme. Du har lige hørt et kort interview om Martinus' syn på bøn og meditation. Og her går vi videre med det 16. og sidste interview, som jeg har været med til at lave ved familiekanalen i Esbjerg. Og temaet blev Martinus' syn på børneopdragelse. Vi skulle jo også prøve at leve lidt op til TV-kanalens titel, netop Familiekanalen TV, og så kunne det jo være meget relevant at tale om Martinus' syn på børneopdragelse. Vær så god. Den mand, som vi nu skal høre fra, hedder Ole Terkelsen, og han er kommet for at tale om Martinus' syn på børneopdragelse. Og velkommen til dig. Jo, tak skal du have. Kan du ikke lige ganske kort fortælle mig, hvem Martinus er eller var? Ja, Martinus det er en dansk forfatter, som blev 90 år gammel. Han blev født i 1890 og døde i 1981. Mm. Og da han blev 30 år, fik han en stor bevidsthedsudvidelse. Han fik et intuitivt sansesæt, så han kunne sanse de åndelige naturlove, de kosmiske principper, den åndelige verden, der lå bag ved det. Mm. Så takket være denne sansning eller oplevelsesevne, har han været i stand til at skabe et værk på 10.000 sider. Oje. Og han udgav sin første bog, Livets Bog, i 1932. Og på trods af, at det er et meget stort og et meget komplekst værk, er han faktisk stadigvæk næsten ukendt i Danmark. Hvorfor er han det? Hvorfor tror du, han er ukendt? Altså. Ja, det er jo ganske enkelt, fordi det ikke er så mange mennesker, der er interesseret i den slags problemstillinger, som han behandler. Og det synes jeg er en skam, fordi jeg synes, nu har du og jeg lavet nogle interviews sammen. Jeg synes, han er rigtig, rigtig spændende at være og lytte lidt til. Jo. Ellers kan jeg også sige, altså Martinus gik jo ikke så meget ind for at være reklamere og være missionær og pådutte folk hans opfattelser, hans skrifter. Nej. Og netop så fordi, at det har været sådan relativt anonym. Man har nogle gange kaldt det for en offentlig hemmelighed. En offentlig hemmelighed? Ja, det er jo sådan lidt paradoksalt, ikke? Ja, ja. Men det var offentligt, fordi han holdt
sat annoncer i avisen, når han skulle holde foredrag. Så var det jo offentligt. Ja, det er rigtigt, ja. Men det var alligevel næsten en slags hemmelighed. Ja. Så. Men så lad os få offentliggjort nogle af de ting, som hans tanker om. Ja. Og i dag er det han har jo skrevet om, hvad liv er, og hvordan livet fungerer. Ja. Og han mener, hvis vi lærer at finde ud af, hvordan livet fungerer, har vi bedre muligheder for bevidst at skabe os et lykkeligt liv, hvor vi kan leve i sundhed og harmoni med andre mennesker. Mm. Fordi han mener, egentlig findes der ikke noget ondskab, men det er bare det, vi lever i stor uvidenhed. Ah, okay. Så det skaber frustrationer og derfor vil han gerne skabe klarhed over livets love og regler. Og når man så lærer dem, så kan man bedre bevidst manøvrere og skabe et lykkeligt liv. Yes. Det er jo meget vigtigt i disse krisetider. Det er der ingen tvivl om. Hvordan skal man så manøvrere som forældre? Ja, der skal man jo lære at forstå, at børn er ikke ens ejendom. Men det er sådan i helt gamle dage, det er mine børn, og så gør jeg med dem, hvad jeg vil. Ja. Og det er mine børn, de skal lyde, og de skal det. Ja. Og der mente man også, at det var en god metode at slå dem og banke dem, fordi det er mine børn, det måtte man gerne. Mm-hmm. Så man skal lære i børneopdragelsen at på en måde at opfatte børn som små voksne. Altså, man skal jo egentlig have lige så meget respekt for børn, mm-hmm. og i det hele taget skal man have respekt for alt liv. Martin synes også, at vi skal have mere respekt for dyrene. Ja. Selv et lille insekt, der kravler i vindueskarmen, det er også et levende væsen. Man skal lære at respektere dem som individer. Yes, det synes jeg giver rigtig fin mening. Ja. Men det er jo lidt specielt med børnene, mm-hmm. fordi de er jo ikke fuldt udvoksne. Nej. Og som jeg ser det så, har vi jo haft en historie, hvor vi har udviklet os fra dyreriget, vi har udviklet os fra fisk til krybdyr til pattedyr, aber og mennesker, så vi har en stor fortid bag os. Okay. Og hvis man sammenligner menneskets fosterstadium med de biologiske, så gennemgår vi jo alle tidligere stadier i dyreriget, og sammenligner man kanin og fisk, menneske, abefoster, så går de jo igennem de samme stadier. Så det er jo meget interessant, at vi går igennem de tidligere epoker. Uh-huh. Og når vi så kommer op til børnene, jamen de her ribereflekser, de kan endda gribe med fødderne, som om de ligesom aber skulle kravle rundt i træerne. Ja. Det skal de jo ikke, nej. Men de har det der med sig. Og der skal man have lov til at gå tidligere kulturepoker igennem. Og derfor er det begrænset, hvor meget man kan forvente af børn. Og den mest moderne videnskab viser, at hjernen er først fuldt udvokset, når man er 25-26 år gammel. Mm-hmm. Så derfor må man have lidt overbærenhed med unge mennesker, der gør en masse dumheder. Hjernen er ikke vokset helt ud endnu. Nej, klar. Så nu skal jeg lige se, om jeg forstår det rigtigt. Så vi skal behandle dem som små voksne, respektvis behandle dem som bare de små voksne. Men i virkeligheden, så er hjernen ikke helt med. Nej, men så skal man jo også have forståelse for, at de her tidligere kulturepoker, der har livet og skæbnen jo også været hård ved mennesker. Mm-hmm. Og mennesker har jo fået meget hård skæbne, meget hård lærdom i livets skole i tidligere liv. Så derfor skal de også møde nogle grænser. Ja. Da jeg var ung, der var der hippier til. Peace, love and harmony. Og det her med den fri opdragelse, det tror jeg alle i dag har fundet ud af. Der har man spillet fallit. Altså den fri opdragelse. Det var ikke helt så godt. Nej, der skal sættes rammer. Der skal være meget faste rammer. Og det giver jo aldrig. Men det, der er pointen i Martinus' opdragelse, kan man sige, det er, at det er optimalt at fremføre sin fasthed og sin bestemthed, uden at slå, uden at være vred og uden at råbe højt. Ja. Og der er jo forældre, der siger til børnene, hold så op med det der. Vil du have, at jeg skal blive vred? Jeg bliver altså vred, hvis du ikke holder op. Så lægger man oven i købet ansvaret over på barnet for, at man bliver vred. Og så bliver man, føler man, at man har ret til at være vred, fordi barnet gentager. Ja. Og det er så kunsten som voksen. Ja. At blive ved fast og venlig og bestemt og sætte grænser. Mm-hmm. Men det viser forskningen også i dag. Børn, som er blevet slået, og folk, altså børn, som har levet i hjem, hvor forældrene skiller ud og råber osv., når de mister selvværd, og de får så svært ved at klare sig i samfundet, og de bliver jo tit arbejdsløse og psykisk handicappede osv., fordi at de, altså man kan sige, at en sådan hård opdragelse, det banker alt selvtillid ud af børn, og så fungerer de ikke. Ja. Jeg så noget i fjernsyn for nylig, jeg tror det hed børnestyret lege, mm-hmm. hvor voksne, når de skal lege med børn, skal lade børnene gøre, hvad de vil i legen, mm-hmm. og så skal de voksne kommentere på det. Ja. Når du synes, det skulle et hus på taget, og ja, det var da fint, når du synes, der skal en græsplæne foran huset, at det ligesom er børnene, der styrer det, og derved styrker de børnenes selvtillid og selvsikkerhed, og så videre, at man mere kommenterer på, hvad de gør. Ja. Men det er jo klart, at hvis børn er ved at og slå andre ihjel med en rive, eller ved at ødelægge nogen med et barberblad, eller hvad ved jeg, så skal man jo fast og bestemt. Ja. Så hvis jeg forstår det ret, så skal man med venlighed
Men bestemthed, sætte nogle rammer for børnene, ja, så de ved, hvad der, hvad der er den rigtige måde at gøre ting på. Så er det mange forældre, som bliver meget fortvivlet over, at børnene ikke lever op til deres egne normer. Ja. Men der skal man jo forstå, ligesom vi har været på forskellige kultursnit, så kan man godt få børn, som faktisk er højere udviklet end en selv. Ja, ja. Og der kan også være nogen der bagefter. Okay. Og det har man ikke selv ansvar for. Man skal bare behandle dem pænt, dem der kommer. Mm-hmm. Og så er det jo så for eksempel, hvis nu det er forældre, de er kærlige og venlige, og de ryger ikke, og de drikker ikke, og de er så sunde og så gode. Mm-hmm. Og så får de et barn med kriminelle tendenser, med misbrugstendenser, og de bliver så ulykkelige over det. Mm-hmm. Men at barnet har det, det er ikke deres ansvar. Det har sin egen fortid med sig. Ja. Men det forældrene har ansvar for, det er at vise et godt eksempel. Og hvis så forældrene, de ryger ikke, og de tager ikke stoffer, og det gør barnet, uh-huh. så kan forældrene dog trøste med at sige, ja, det er ikke noget, barnet har lært hos os. Og så har jeg også mødt mange, som har været meget fortvivlet over, hvordan deres børn udvikler sig. Uh-huh. Men Martinus mener, at man faktisk først er fuldt udvoksen, når man er 30 år. Så derfor plejer jeg også at sige til folk, når jeg snakker om børneopdragelse, og nogle forældre, der er kede af deres børn, at de er sådan og sådan. Ja. Så tag lige og vent, til de bliver 30 år. Okay. Og i langt de fleste tilfælde, når jeg snakkede med dem igen, ikke, mm-hmm. jamen, så har det jo ordnet sig og rettet sig til, at det gik ikke så galt, som de troede. Ja, okay, okay. Og det er så på grund af de, de her tidlige livudviklinger, som sådan, når de er kommet igennem og kom til 30 år, så har de det godt. Ja. Og Martinus mener jo så, at man ligefrem altså, reinkarnerer og har flere tidligere liv. Mm-hmm. Men hvordan kan man udnytte erfaringer fra tidligere liv, når man ikke kan huske dem? Jamen, så siger han, det er et godt spørgsmål, men det kan man så få ved, at man i fosterstadiet, i barndom og ungdom, får lov til at repetere de trin, man har været i tidligere liv. Ah. Jeg ser tit naturfilm. Hvad laver ræveunger, bjørneunger, løveunger, når de leger? Ja. De overfalder hinanden. Ja. Jamen, det er fordi, de får lov til at gentage og repetere tidligere liv som rovdyr, hvor de overfaldt andre dyr. Ja. Så ved hjælp af leg, så bliver det repeteret. Det vil så sige, at så kan tidligere erfaringer komme ind i dit nuværende livs dagsbevidsthed, og så kommer det på den måde. Ja, ja. Og det vil sige, at vi har alle sammen hver for sig en evig fortid. Vi har haft en fri vilje. Mm-hmm. Jeg har på en måde valgt at blive den, jeg er, fordi jeg har jo altså i min evige fortid selv truffet valg om at gøre det og det, så jeg har det fulde ansvar for, at jeg er, som jeg er i dag. Ja. Og derfor skal forældrene ikke bekymre sig så meget om børnene, for de har ikke ansvar for, at børnene er, som de er. Nej. Men de har ansvar for, hvordan de er over for børnene. Og det er jo klart, hvis man slår og banker børnene, ja, så kan man jo også selv blive barn, der bliver banket og slået af, af forældrene osv. Ja. Og hvis de har været dårlige eksempler for børnene, jamen, så kan man også selv få forældre, som er dårlige forældre. Men er det ikke også noget med noget karma, eller hvis man er... Jo, Martinus har jo det her udtryk, ingen kan lide uret, og ingen kan gøre uret. Mm-hmm. Og hvad vil jeg sige lige uret? Jamen, alt det, der kommer tilbage til en, det er virkninger af ens egen fortid. Altså, det kommer tilbage. Mm-hmm. Men så kan forældrene jo bare banke og slå børn og sige, jamen, de kan ikke lide uret. Det kan de stadigvæk ikke. Mm-hmm. Men så er hagen jo ved det, at hvis forældrene slår og banker dem, så er de jo selv kandidater til at få det samme med karmaloven. Så derfor gælder det jo altid om at gøre sig selv til redskab for at udløse kærlig og god karma og undgå at gøre det forkerte. Men jeg kender en kvinde, som syntes efter nogle år, altså der, at hun havde opdraget sin søn for hårdt. Hun havde været for hård ved ham, og det var hun meget ked af. Ja. Men jeg prøvede på at forklare det. Jeg tror, til sidst blev det en trøst. Jamen, vedkommende skulle opleve det. Ja. Og det, der i virkeligheden var hagen ved det, det var ikke, at hun havde behandlet barnet forkert, men det var, at hun havde gjort sig selv kandidat til kandidat for en hård opdragelse. Okay. Og det kan man jo så vel bekymre sig over, men man skal ikke... Altså, man skal ikke gøre det forkerte, men man har ikke ansvar for andres livssituation. Nej. Han har dermed kun ansvar for sin egen livssituation. Okay, okay. Og det var også et andet eksempel, jeg gerne vil give. Det er, at Martinus blev nogle gange spurgt, at det var et ægtepar, de havde en datter, som var begyndt, en ung datter, hun var teenager, hun begyndte at kæreste med en fyr, og de syntes, det var en skidt fyr. Ja. Sådan måske med lidt kriminelle eller misbrugstendenser. Ja, ja, og de prøvede at gøre på, hvad de får at stoppe det. Mm. Og det siger Martinus, det er umuligt. Det skal man ikke prøve på. Okay, okay. Fordi hvis de er forelskede i hinanden, så skal de have lov til at gøre de ting, fordi de skal jo opleve de der ting. Hvis hun jo i tidligere liv har levet med en misbrug eller en kriminel, jamen, så skal hun lige have en repetition af det. Det kan forældrene, de kan prøve på at stoppe det, men det giver faktisk bare konflikter mellem barn og voksne. Ja, okay. Hvis de voksne prøver på at tvinge børn og give dem ordre og så videre, så giver det konflikter. Ja, og det er jo tit svært for forældrene, fordi de kan se, hvordan det ender. Mm-hmm. Han vil komme til at udnytte hende, og det vil gå galt om nogle år og så videre. Det kan forældrene se, og så prøver de på at stoppe det med deres kendskab. Mm-hmm. Men det nytter ikke noget, fordi vi skal have lov til at gøre vores egne erfaringer. Yes. Hun skal også have lov til at gøre sin egen. Men det kan selvfølgelig være pinligt for forældrene at se på det. Mm-hmm. Men det er igen det der med, at man må gå i forvejen med et godt eksempel og med venlighed og forståelse og respekt. Selvfølgelig, selvfølgelig. Her til sidst, så kunne jeg godt tænke mig, at lige, om vi lige kunne sætte lidt fokus på, om det er godt at være forældre. Altså, er det godt for den personlige udvikling
at være forældre? I den grad. Okay. Når man lever tæt sammen på andre mennesker, så sliber man jo hinanden. Mm. Og Martinus mente, at udviklingen fører frem til, at vi bliver gudevæsener, kristusvæsener, vi bliver fuldkommen kærlige væsener, som kun kan være til gavn, glæde og velsignelse. Og sporen sammen, vi bliver jo faktisk en diamant med mange smukke facetter. Mm. Men nu er vi så nogle rå ædelsten. De skal lige slibes lidt til. Ja. Og der findes jo ikke nogen slibesten, der er bedre, siger han, end ægteskabet. For der går man op af hinanden. Mm-hmm. Også det med børn, ikke sandt? Ja. Der bliver man jo virkelig slebet til, og man bliver altså må lære at agere i forhold til omgivelserne. Så ja, det er virkelig noget, der er godt for den personlige udvikling. Ja. Absolut. Jamen, det tror jeg på. Det er, ja. Vores tid er gået, men tusind tak, fordi du ville komme her og fortælle om Martinus' syn på børneopdragelse. Det var rigtig spændende. Tak fordi I måtte komme. Det har været en fornøjelse.